Ja, Morten han var ret irriterende. Er vi enige, Morten er så dum, altså. Man kan bare ikke lide en ordentlig samtale med det. Oh my god, hvad er der sket? Ej, jeg tror, han har fået et hjertestop. Oh shit, hvad skete der? Hvad er der sket? Kan jeg hjælpe med noget? Du kan ringe 112. Ja, jeg ringer 112. Jeg ringer 112. Er der ikke afspæringstæve på skolen? Jo, jeg løber ind og henter det. Og jeg ringer 112. Han trækker ikke vejret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Må jeg have hjertestarteren? 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Der er stødes! Ambulancen kommer nu! Der er stødes!